blog. I dag der er det lørdag. Jeg har endnu en af de der dage, hvor jeg ikke rigtig har nogen planer. Så jeg har taget en stille og rolig morgen igen i dag. Jeg har gjort lidt rent ud på badeværelset, og jeg har sat en tøjvask over. Og jeg har taget nogle billeder til Instagram i det her nye sæt, som jeg har på, som jeg er virkelig, virkelig glad for. Jeg fandt det i magasin i går. Jeg er seriøst helt over at køre over det her sæt. Jeg synes virkelig, det er fedt. Jeg kan lige prøve at zoome jer lidt ud, så I kan se det. Det er det her sæt i det her tern, som jeg fandt i magasin i går, og jeg er bare helt over at køre over det. Jeg synes simpelthen, det er så mega fint. Jeg synes virkelig, det kan noget, så det kan gøre lidt rundt i herhjemme. Jeg tænker også godt, at man kan style sådan de enkelte dele sådan på en anden måde, eller gøre et eller andet, så man også kan bruge det sådan til andet end bare herhjemme, tænker jeg. Jeg synes i hvert fald, det er mega lækkert, så det er jeg mega glad for, at jeg fandt. Jeg tænker i hvert fald, at jeg skal smutte ind til byen her lidt senere i dag, fordi at jeg kunne godt tænke mig at købe nogle flere håndklæder, fordi det synes jeg lidt, vi mangler. Og nogle flere af nogle karklude, jeg købte, som jeg er blevet rigtig glad for, som jeg godt kunne tænke mig nogle flere af. Og så måske også bare lige hygge lidt rundt i magasinen. Det har regnet lidt i nogle dage, men nu synes jeg faktisk, at vejret det begynder at blive bedre. Jeg kan også se på vejrudsigten, at det lover vildt godt vejr her lige om lidt. Der står mandag, bliver det 18 grader her i København, så det bliver jo virkelig dejligt. Jeg glæder mig altså virkelig til, at det bliver sommer. Så nu vil jeg lige sidde her lidt ud på altanen og få dagens sol og masser af D-vitamin. Hvis I lige kan høre lidt støj, så er det vaskemaskinen, der lige er i gang. Jeg tænkte faktisk lige, at jeg ville snakke om et emne, fordi at jeg sådan har sådan gået med de her overvejelser om at begynde at spise mere vegetarisk, eller i hvert fald gå over til at spise vegetarisk. Jeg gider ikke at blive sat i en bås i forhold til mine madvaner. Jeg spiser sådan, hvad jeg har lyst til, og hvad jeg lige føler for. Men jeg gad virkelig godt blive god til at spise vegetarisk. Jeg synes bare, det er enormt svært at sådan få masser af proteiner gennem vegetarisk mad. Jeg ved godt, der er masser af proteiner i bønner og linser og sådan nogle forskellige ting, men jeg synes bare, det bliver sådan lidt meget det samme. Jeg gad bare godt knække den der kode for at lave lækker vegetarisk mad, som indeholder alt det her, vi har brug for. Vi har brug for en masse proteiner og sådan nogle ting. Så ja, det er sådan lidt det, jeg går og tænker lidt over. Jeg skal nemlig også have lavet noget madplan i dag og handle til den kommende uge. Så hvis der er nogen af jer, der har prøvet en eller anden mega god vegetarisk ret, eller I måske har noget god inspiration til vegetarisk mad, så må I endelig gerne skrive til mig på min DM inde på Instagram. Så det var egentlig bare lige lidt lørdagstanker fra mig af. Vejret er helt vildt godt udenfor. Jeg kan se, der er UV4 lige nu. Så jeg tænker faktisk at sætte mig ned på tagterrassen og drikke mig en iskaffe. Det er lidt blevet et ritual for mig, i hvert fald når jeg har tid til det. Det er så dejligt at sidde dernede. Jeg får brugt tagterrassen en del, så det er mega dejligt, at vi har den at kunne bruge, så det vil jeg gøre nu. Jeg er begyndt at lave min iskaffe med vores kapsler på vores maskine i stedet for. Jeg har fået det til at fungere, så det er mega dejligt. Det smager mega godt, og så er den sådan dejligt cremet. Så nu vil jeg smutte ned på tagterrassen. Jeg er lidt spændt på, hvor varmt det er. Det siger 12 grader, men nu vil jeg se. Kan jeg altid tage min jakke af. Så tager jeg altid de her hønder med ned, fordi jeg vil gerne sidde godt. Om så jeg sætter mig sådan op af hegnet dernede, eller om jeg sætter mig ved bænken, så kan jeg bare bedre lige at sidde på dem her. Så skal jeg bare lige huske mine nøgler, så jeg kan komme ind igen. Stiller den altid lige her, mens jeg låser døren. Jeg kan jo ikke holde det hele. Øv, solen er gået væk. Så plejer jeg sådan at sidde op ad det her gelænder, fordi at solen den sådan peger den modsatte vej, så får jeg den nemlig lige i hovedet. Det er ikke vildt varmt faktisk. Så kom solen, det er mega dejligt. Jeg tænker også lige, at jeg vil poste nogle af de der billeder, jeg tog tidligere i dag, så det kan jeg da lige gøre. Så har jeg fået taget noget tøj på, for jeg vil tage i magasin og få købt de der håndklæder, jeg snakkede om. Og så har jeg også et par bukser, som var virkelig gennemsigtige, da jeg kom hjem. Så dem må jeg lige returnere, selvom de var virkelig flotte. Så det er jo bare sådan, det er. Så tænker jeg også at købe ind til noget aftensmad på vej hjem. Og min kæreste har fri kl. 19. Man kan godt mærke på vejret, at der kommer nogle dage snart med nogle høje temperaturer. Det er sådan meget tungt i vejret, men det er super dejligt. Og fuglene synger, så det er bare skønt. Så er jeg kommet i magasin, og så vil jeg lige vise jer et af mine ønsker. Jeg kunne virkelig godt tænke mig sådan et skærebræt fra Skærerak. Jeg synes virkelig, det er lækkert, og jeg kunne virkelig godt tænke mig det. Så det er altså et virkelig stort ønske på mig lige i øjeblikket. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det. Thank you.
fik jeg handlet og er kommet hjem. Jeg var lige i Bilka, og der så jeg, at de havde en stor pose af det her eventuelle mix fra Catches. Catches er mit yndlings sådan slik mærke. Så jeg så lige, at de havde en stor pose af den her, så det skulle jeg lige have. Og ellers så har jeg to net fyldt med varer. Jeg tænkte, at jeg lige ville vise jer, hvad jeg endte med at købe inde i magasin. Det første, jeg har købt, er de her to karklude. En i sådan en rosa farve og en i sådan en sandfarve. Og jeg har faktisk en af hver allerede, og jeg er virkelig, virkelig glad for dem. Jeg synes, de fungerer godt. Og så er det GOTS-certificeret bomuld, så dem er jeg rigtig glad for at bruge. Og så købte jeg fire af de samme håndklæder, som er sådan nogle lidt mindre nogle, som man skal bruge til at tørre hænder i ude på badeværelset. Og dem, jeg har valgt, er deres eget mærke, og det er egyptisk bomuld. Jeg synes, farven var rigtig fin, og det er rigtig blødt. Så er det klar til badeværelset. Det var egentlig det, jeg købte i magasin, så nu vil jeg gå i gang med at lave noget mad til Jeppe, han kommer hjem. Så jeg tænker egentlig bare at slutte vloggen af her. Jeg håber, I kunne lide at se med. Så må I rigtig gerne følge mig på Instagram, hvis I har lyst til det, der hedder julie.hartmann. I må have det mega dejligt. Hej hej!